Nej, jeg har også købt den. Købte den, de kom. Ja, lige frem. Var det ikke dumt? Hvad? Var det ikke dumt? Lidt. Jeg vidste ikke, den var så kedelig. Jeg synes ikke rigtig, jeg gider det her med. Hvorfor? Fordi jeg synes, at Du har så meget puder og foundation i hovedet, at... jeg har mistet min puder. Når den her, den filmer... Ja, må vi høre. Skal vi have en lille historie om den puder? Jeg tabte den i aften. Du tabte den i aften. Kan du ikke fortælle en historie om den forsvundne puder? Hvordan ser den ud? Har du nogle kendetegn? Det var en 9. sjov. En hvad? 9. sjov. Okay. Ja, jeg tabte den. Har du tabt den? Ja. Hvor meget har du brugt? Ikke særlig meget, altså. Det er tragisk. Det er virkelig. Er det tragisk? Det er tragisk. Det er ligefrem tragisk. Hvordan så den ud? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke huske det. Kan du huske, hvordan den så ud? Kan du identificere den, hvis du finder den? Ja. Kan du det? Ja. Ej, du lugter virkelig der mod den mund. Nej, vel? Jo. Jeg tykker mig. Nej, det er ikke, jeg tykker med. Det er ked af, Simon. Ja, det kan jeg godt forstå. Mm. Men det var den puder, der. Den puder der. Er der en findeløn for at finde puderen? En 20'er. En 20'er for at finde puderen? Yes. En 20'er? Ja. Du lover simpelthen folk en 20'er? Jeg lover dig en 20'er til sådan. Ja, så Benjamin, han så den ikke. Og Stefan, det var heller ikke. Det var væk fra mig. Så den er væk for alle. Hvor så den sidst? Tror du, det er Lotte, der er gerningsmanden igen? Jeg ved det ikke. Tror du, Lotte? Det er Lotte Madsen. Tror du, Lotte, hun har stjålet den igen? Ja, det kunne godt være. Tror du? Nej, det tror jeg ikke, men nej. Er du chokeret? Jeg er chokeret over, at jeg tabte den, fordi det ligner bare overhovedet Tror du, du tabte den, eller ligner det et tyveri? Jeg tror, jeg tabte den, men det ligner bare ikke mig. Det ligner ikke dig. Det ligner. Det kunne godt være tasketyveri. Jeg tror, de sad noget mere. Er det noget, du tænkte dig med dig? Ja. Ej, det er så dumt. Okay. Nu kommer vi i det filmeri der. Nej. Nej. Du skal se det her i morgen, så du kan se, hvor fuld du er. Jeg er ikke fuld. Nej, du er slet ikke fuld. Nej. Nej. Du er faktisk helt ædru. Ja. Det er han. Ja. Mit hår, det sidder bare perfekt. Ja, det kan du også se i morgen. Yes. Det er en lidt fed, at man kan se. Hvorfor? Og det kan man heller ikke, fordi dine fede pølser, de er i vejen for. Det er godt, det er det. Hvorfor? Det sidder jo ikke lige perfekt lige nu, men... Så kan man se dine små spil pikfingre. Yes. Kan man jo. Yes. Og Michaels lille tidsmand på billedet. Er den væk? Det er sgu da ikke rart. Hvad gør du så? Se. Nej. Nej! Nej! Nej, nej. Så er vi på banen igen. Nej. Jo. No, you're not. You're a dedicated, talented teacher, and those parents are going to love you. Now just get in there and tell those parents what you've been teaching their kids. So. Så. I don't know. Nu er det nok stå. Ja.